Jeg sidder og venter på mig på B sammen med Anders, Oscar og Vake, og vi skal jumpe noget IV i dag, det bliver super fedt. Og vi vil lige vise tierstream først, så her er vores P3, og her er IV, og her er Betræet, og her er IV, og her er Betræet, og her er IV. Ja, vi viser det, bare lad bare være med at sige det. Ja. Og så er der Potsdam. Og vi jumper fuld i alle fire i dag, så det bliver super fedt. Ja, med det. Kasper, jeg tænker, vi skal tage en ekstra pot, så vi ikke skal gå op og løbe op hele tiden. Ja, jeg har taget ekstra potten her. Okay, super. Jeg køber bare en ekstra Og pot. bare, ja, I kan lige få lov at se her. Herover donation, det er så hvis I køber Raincon, og der kan I skrive skorstræk buy. Og så kan I gå ind og købe de forskellige rank her, og så dernede kan man gå ned, hvis man har mig plus. Og det er så et rank, man også kan købe. Det er det bedste rank. Ja, det er det bedste Ja, rank. det er normalt shoppen. Og så er der turbo keys her. Det er den bedste key på serveren, hvor man kan vinde penge og alle mulige forskellige præmier, som er rigtig fede. Og så er der normal shoppen her, hvor alle bare kan gå ind. Og så er der sådan en bokse på, man kan gå ned her og prøve at se, hvor mange kliks man kan få på den. Hernede. Og ja, det tror jeg er det. Du kan også lige fremvise, hvad man får i kidsene. Nå, det kan jeg lige vise. Herovre. Forskellige kids i Bikecraften. Ja, hvis I køber Mario, så hvor I også får adgang til den der donated shop deroppe. Så får I Mario Plus, får I næsten fuld IV gear, det er jo sindssygt godt. Med 10 gaps. Og det er mega billigt. Og i det her får I ja, nærmest det samme. Start 2 gaps ekstra i Mario Plus, tror jeg. Er det ikke det? Jo. Og bukserne og chestplate og IV Mario Plus. Og så Luigi og sådan her. Og så her det starter kit I kommer til at få. Og det var der også over med mig, så starter jeg med det her. Og så er det sådan her i bagser. Jeg tænker vi jumper. Nej, skal de ikke også lige se hvad det er keypræmien, så de ved hvad man får i turbokeysene. I kan alle sammen købe det her. Alt det vi har vist kan I købe under skorstræk buy på Bikecraften. Turbokeys det her under. Og der kan I simpelthen vinde 2 turbokeys. Og det betyder så får I, når I har brugt en, så får I det, ja, en ekstra. Og det er jo sygt godt at få. Og så kan I vinde penge og sindssygt mange penge, og Mario plus pøm og alt muligt sindssygt. Så det er en rigtig god key, jeg har også selv købt den. Og så er der super key her, hvor I også kan vinde en masse fede ting. Skal vi ikke lige rulle en EM-key? Så skal jeg lige have penge til at købe en. Ja, her. Så lad os lige rulle en EM-key. Jeg har så ikke råd nu, vel? Jeg skulle lige en EM-key her. Jeg køber en diamond key. Ja, I kan lige se her, de forskellige penge, man kan vinde i den her EM-key her. Og det kan man også købe skråstræk af. Kan man også, ja, vi vinder jern, det er så. Jackpot, easy peasy jackpot, mand. Og IP'en kommer i beskrivelsen. Nice. Nå, jackpot break. Ja, det er så meget med 160k i JP, så. Ja. Nå, lad os, vi går helt bagerst, potter vi også går ned. Det kan godt være, det ser lidt mærkeligt, men første video heroppe er der hvid skrift og sådan noget. Men det er fordi, ellers så kan I ikke rigtig se det. Så bliver skam helt sort ellers. Så det er derfor, jeg har valgt at gøre det. Jeg har pottet fuld eller noget. Ej, har I pottet? Jeg har pottet. Vi jumper de der to der. Gap, er I klar? Nu. Han har lavet mig. Jeg tror, han meget meget. Tag mig wreck by. Hvor er han? Lad mig ikke komme op. Han er død, Jeg fik intet. Farm nogle kills. Og de er bagerst, dreng. De er bagerst. Vi skal ned bagerst. De jumper os hurtigt. Jeg har bare fået en masse kills. Jeg blev ramt. Hvad hedder det? Ikke ser jeg han? Det er mig der, Kasper. Det er mig. Ja, jeg har fået meget. Nice. Laver vi ikke en serie her? Jo, vi kommer også til at lave en serie her, som der er super fed, tror vi. Den vil vi bruge en masse tid på at lave, fordi vi begyndte at spille. Der er Ivi bagved. Kom. Ja, kom vi tager. Det er Jonas Bendus. Nej, det er Pretos. Jeg har fundet Ivi fat her. Okay. Hvor er Jonas Bendus? Han er gået op i spawn. Ja, så det er bare farm. Vi kommer nok til at lige komme ind i ved fight inden der. Det er dig. Fuck. Og jeg vil anbefale at begynde herinde. Jeg synes det er en super fed server, og vi er også lige begyndt, den åbnede i går klokken, hvad var det den åbnede? Klokken 3? Klokken 3, ja. Klokken 15 i går. Og der sidder 89 inde, jeg tror det er en af de største server lige PC.
I Danmark. Så. Virkelig fed server. Ja, det er en rigtig sjov server at spille på. Så den vil jeg anbefale at prøve at begynde på. Det er mig. Nå. Altså. Sorry. Lige nu sidder vi bare og chiller og farmer nogle vi kills, farmer så der bare kommer lidt noget kills evil ind, fight. og så venter vi på, at der kommer nogen ned. Men jeg tror, vi begynder at uploade mange videoer igen. Jeg ved godt, det er lang tid siden, jeg har uploadet videoer, fordi jeg har holdt en lang pause. Men nu begynder vi at optage en masse videoer igen, så det håber jeg, I synes er super fedt. Er du pottet på, dreng? Ja, Du blev pottet. Der er fight, der er fight. Så er det fight. Det er Kasper. Bare gå på skov. Nej, de går alle Du sammen på mig. Der er 3 af mig. Ja, nu. Der er 4 Ja, på mig. vi er. Det er ikke godt. Tjekker. Får Jonas De Bendus. notchede. Gør de? Ja. Får du Jeg mig? tog dig. Får Jonas Bendus vand. Og jeg bliver 2 vinder. Det er rigtig mange der. Det er virkelig stor Ja, det er hele, hvad er det, Jeg får flag. skov, han er low. Jeg har ramt ham så fucking meget. Og han er ikke... Ronny, go ham. Ja, Han dør. Kom. Vi har. Bare quick drop ham. den dør han ikke. Hvad er, vi kan få nogle evil kills her. Jeg har 2 liv. Der er ingen gap. Jeg får Skov er så fucking low. Jeg rammer ham så fucking meget. Jeg er død af ingen gap. Ingen gap. Ja, det er også fint nok. Nu, for der er masser af evil fight. Jeg hjælper dig bare. Det bare kom. Ja, jeg døde desværre der. Og jeg fik et evil Men kill. så- Ja, min mate fik lige kill den, og bare lige gå ned hurtigt og kigge. Jeg går ud og drink. Okay. Ja, okay. Det var en god fight, de var rigtig mange. Lige så med i videoen, det ser jeg stor pris på. Jeg håber, jeg har lyst til at se med en anden gang. Og jeg vil til stor pris på, hvis I liker os op. Vi lige startet på mig så det vil gøre mig rigtig glad, hvis I har lyst til.